Reaktionsøvelse. Klar. Ups. Au, for pokker. Gør sådan der. Ser man klæben. Man må ikke klæbe under, man skal klæbe den oppe fra. Ellers er det for langsomt. Det er for nemt at gøre det her. Okay, det er første øvelse. Næste øvelse. Timing i defensivt. Hvis vi hjælper. Så står jeg her og kaster. Og man hopper ud. På det ben. Venstre ben skal du rykke op lidt på højre. Ja, du kan gerne hænge mig. Godt. Hver gang man hopper tilbage, så afleverer du bolden, til man er klar. Okay. Ja. Lige ned i benen. Yes, det er anden øvelse. Tredje øvelse. Der har jeg hele benen. Jeg har hele benen. Så jeg kan gøre sådan her. Du må hoppe lige en gang, så afleverer jeg hegen, kommer tilbage. I position. Jeg kan også gøre sådan her. Så prøver jeg at lave benarbejde. Kommer tilbage. Så tager jeg